Charlie, Danmark er i fare. Dr. X har taget en bombe og taget en gidsel. Det er op til dig at redde Danmark. Er på sagen. Ring. Amerikansk Security Service, agent minus 013 her. Hvad? Er Danmark i knibe? Jeg skynder mig afsted. Et hår, jeg vil nok hellere få godt til at skatte det. Ring! Hallo? Jeg har fundet ud af, hvem det er. Det er Dr. X, mand. Og her er et billede. Det ligner ikke et ondt geni. Det må være den vej. Wow, du kommer aldrig ud! Hvad satan? Hvor dejligt at se dig igen, Charlie. Lang tid siden, hva'? Hvad vil du her? Det ved du udmærket godt. Jeg er ikke dum, vel? Er det? Vagter! Det nytter ikke noget. Den har jeg allerede ordnet. Det passer ikke. Giv mig nu bare den bombe, Ellers hvad? når jeg skyder dig. Jeg er ikke bange for dig. Det får vi at se. Det kan godt være, at du fik mig. Men du når aldrig at redde Danmark. Hvad er det? Kom nu. Hvad fanden er det? Kom nu. Så er nu Danmark reddet, men det snor jeg glemt et eller andet. Men det er nok ikke noget. Så er jeg her. Hvor er I? Ej, nu er de gået fra mig igen. Fuldstændig ligesom dengang i indkøbscenteret.